Johnson over for Christian Sørensen, sætter Sørensen ganske let, og så er det Skamaka, der får noteret sig gæsternes første afslutning. Glimmerne Said, Rønning, Lundvæk på tværs, så. Meget på spil. Første omgang, så skal de forsvare det her frispark, Viborg. Det er svært, når modstanderen er West Ham her, de er altså normalvis stærke. Ja, denne gang, hvis det ikke er Skamaka, så er det jo altså Suchek, jeg nævnte det lige før. Så kvarterer før tid mod Brighton. Mild hjernerystelse kun, så satser på, at de måske har ham tilbage allerede til weekendens kamp. Det er en god bold frem det her til Koneka lige præcis, ikke noget ender hen. Der er ingen grund til at indgå den risiko nu. Nej, så ikke noget, vi har fået sigt efter. Så kan sammen Christian Thorsen prøve at fange her. Spark langt ud fra. Lille afretning. Nyt hjørnespark til Viborg. Ja, da. Stadion af Søndergaard 10 minutter ind i anden halvleg. En på mange måder frustrerende kamp for Viborg. Nu er lige flækket videre, så kommer der spark til. Ja, kan ikke de komme ind over den. Igen var det hollandske Lehmanns. Og så er der til da. Og så har han 6 sekunder derfra. Der går altid mere end det. Nej, vi må se ad. Ja, netop Ben Rama. Ud til Van Hals. Du er ikke sur med, eller? Nej, bestemt ikke. Ja. Det er godt humør. Så hvis Viborg de kan holde West Ham fra at score her. Johnson over for Sørensen. Suchek slår den ind. Det er desværre et rigtig godt mål. Han er lige... Så er der hånd på, tror jeg, at Kea, man spiller videre. Der er det stærkt, det her. Lægget ind imod Bunde. Ja, okay. Det er fint sat op. Det er godt, og Bunde, der har det godt. En god mulighed der for Viborg. Så skal de afsted. Der er mange folk. De er faktisk i overtal, hvis de sætter fart. Røg, det er godt spillet. Så skal den på tværs. Det er Lundvej. Nej. Og så kommer Christian Sørensen. Afslutter. Det er bare muligheden. Ja, det var det. Halvleg. Stål og samlet set deroppe med... Ja, der er ikke offside på, kun en god mulighed. Han ligger der ind igen. Skamaka, det er en fremragende defensiv aktion fra Vest igen over venstre flanken. En replika af situationen fra før. Hvad finder han på denne gang? Koné slår den tilbage i feltet, ender hos Christian Sørensen. Skamaka, han er så giftig nok. Den forsvarende spiller. Hvor snydt. Farvel til Christian Sørensen fra Ben Johnson. Det startede godt. West Ham. Meget, meget tæt på. Det kunne blive 2-0. Så er det Sambayen rammer 2-0 til West Ham. Opgøret samlet set i hvert fald der. Hold, ja, det er godt, så kan man jo ikke tale, men jeg tror ikke, Viborg har fået noget i hvert fald. Nej, det er rigtigt. Her kan det være, at de får et mål imod sig. Det gør de lige præcis, ikke? Og turneringen her naturligvis også. Ja, det er så korrekt. Har taget turen. Ui, det er en god mulighed det her i øvrigt. Skal Mark her fra sin nye position her, kan vi se, i anden halvleg ude i højre side. Han virker skarp ind i feltet. Hans bevægelser derinde er virkelig gode. Ja, der er også gode bevægelser her. Kære 3-0 til West Ham. Men... Så et godt lige den her situation, hvor han kan komme ind. Rigtig komme ind og få afslut desværre. Han er stærk, hva'? Ja, det er han. Godt nok god aflevering fra Skamaka op til Ben Rama. Han kan skyde selv eller spille på tværs til Koné. Gør på tværs. Og så en monster afbrænder. En af de største, vi kommer til at se i Domkirke. En Champions League semifinale. Den her noget specielle corona-afslutning af Champions League i 2020. Ja, jeg var lige nervøs for, at du ville sige Burnley. Oha, det er så muligheden løbende det her. Den ligger skidt over til Said. Men det er ikke slut endnu. Ja, godt det her. Så må det ikke. Ja, han mangler lige det sidste antrit til, at han kan komme helt fri.
Sådan burde det også ikke. Også det. Og det må 3-1. Rigtig godt spillet, Sørensen. Bauer. Godt indlæg. Åh, ja, der er to. Viborg spiller den. Hvor fornøjelsen har scoret tidligere i kampagnen, der gjorde det mod B36. Torshavn. 2-1 sejren deroppe på Færøerne. Og der er en tomme, der lige løfter vinklen her. Ja, det er godt for langsomt der. Conny tog ned her, drømmer om den afbrænder tidligere. Ja. Og så er det meget rigtigt. God stikning her, men også tegn desværre på Jata. Sidste minut. Han ruller på nu. Indlæg her. Så tæt på igen. Han kommer til den derovre.